Hej med jer derude. Så er det tid til at spille noget X-War med Mafiabanden. Så lad os se, hvad der sker her. Ej, for tøv. Du er orange glas for du vinder. Nå, hvem gør Ja, hvad? Jonas. Ja. Borg har bare ingen farve overhovedet. Nej, jeg har Taber. ikke. Er jeg en taber? Nej. Vi er alle sammen Hvem taber, ikke? Så bygger, det hvem bygger ind? Hvem bygger ind? Er det Steps i dag, eller hvad? Nej, Nej, Det det er er der Don. får Iron. Det er ikke mig, fordi så kommer vi aldrig derind. Den, så er der det får så er det Iron. Jonas. Nå, men jeg bygger så. Jeg har failet lige mine jumps. Ja, det gjorde jeg også, men jeg får det alligevel. Nej. Der var jeg hurtigere. Nej. Jeg står bare og kigger. Ja, jeg er bare her. Na. Jeg laver en kiste. Det er det, jeg er god til. Jeg faldt ud over. Wow. Du er så aldrig med at lave en dørn til det her. Den første, der er nogen, der Jeg står starter med at lave en kiste. Det er jeg god til. Smut. Og det er gaverod, eller hvad? Ja. Jamen det er det ikke, kan jeg fortælle dig. Og jeg er bare det kedelige arbejde. Men Borg mangler klodser. Mangler du glosser, Borg? For helvede, Don. Kan du ikke lige flytte dig lidt? Jamen, jeg klodser lige om lidt. Nej. Jeg synes, det var derfor, jeg skulle med om. Jeg kommer, Borg. Jamen, kom ind. 16 stykker, det må være rigeligt, Kasse. Du kan sgu da ikke Du så det. mand. Jeg har nok. Jeg mangler klodser. Jeg mangler klodser. Nej. Hvordan kan du give mig 2 stykker jern? Jeg tror, der er nogen klarer sig. Borgs ramme er ikke god nok til mig. Jeg bare. Bange. Og jeg kommer Altså, du tilbage. er rigelig med klodser. Jeg er rigeligt. Vi er bare flæk nogen derinde på midten. Flæk Jeg flækker pink. Og der sagt, jeg flækker grøn, som flækker pink. Ja. Hallo alle sammen. Hej, hej. Hej, så er det ind på midten og flæk. Det Det er pink! Jeg har startet den nu. er jo godt, Borg. Det er skide godt. Der er pink Det Pink er beskytter lige der. æg. Pink er lige der. Hvorfor er den jeg pink tager derovre? ikke. Stille og roligt. Det beskytter æg. Det gør jeg. Hvad er Godt, ikke for Jonas. noget? Dygtig. Jamen sådan set. Geronimo. Wow. Jeg mangler mad. Det går lave steps. Var det ikke helt, fordi han døde jo ikke. Nej, men nu går jeg over og nakker pink shake. Så, Men der kommer en bag dig. så døde han. Så. Jeg ved ikke, det pisse med. Hej, Så er Don. det samme, så er det fint her. Jeg har bare ikke så Han mange, hopper lige igennem dem alle sammen. Det er lige meget. bare ikke så mange klodser med. Ja, med op. Det kunne jeg. Jeg kunne lige nøjagtigt nå op. Ha, det var fandme heldigt. Der kommer en pink ind til midten. Der var en pink ball. Han skal bare dø. Eller det, der er sådan en gul her. Han skal også bare dø. Så er der lige godt satans. Så er der fight. Slap. Nu er med akrofis, han bruger ham der. Kom nu ud med dig. Sådan. Vel farvel. Hvem er det, der løber der? En grå. Hvorfor skal Ham tager de jeg bruge sgu lige. makro? Ham tager jeg sgu lige. Op og lige grå. Ja, jeg fik kill, mand. Sådan. Okay, der er en nice killer over. Hej. Don. Don, han bruger hack, mand. Ikke confirmed. Tror jeg nok, det er. Det var meget med, at Pink, de prøver bare at komme ind og få 5 diamanter. Det er Så. okay, nu tager jeg lige en grå mere her. Diamant åben. Sådan, godt Så lavet. Borg, han har sagt, at han har startet den, så det regner jeg da med. Jeg kommer Ja, den men hvis næste du bliver år. ved med at flække den, Borg, ikke? Så stiler jeg lige deres æg. Den ninja er. Okay, Hvad så? rolig nu med det kalde Det er over. ikke Borg, der flækker dem alle sammen. Det er da mig. Er du også stående, Hov. mens du flækker dem, så stiler jeg lige deres æg. Nej, du sagde Borg. Stop Vi har det det, hate. vi har det på video. Det har jeg også selv, hvis jeg trykker O. Der kommer. Det er lige meget. Så tager jeg bare deres æg alligevel. Ja. Okay, der er en allerede gear her, eller hvad? Der er en, der slår der. Hvad sker der? Fuck it. Jeg døde der. Så skal grøn æg tages. De skal ned. De skal fandme ned med nappen. Lige så meget ned som steps er.
Har han grå med hack der? Ja, det kunne jeg godt fortælle dig. Det skal jeg lige love for. Han har blink, eller hvad fanden det hedder. Det ved jeg ikke. Det er jo, hvad I kalder det. Altså. Nu skal grøn ned med nakken. Og sige hej hej til deres æg. Jeg håber, du holder godt øje med det æg der, for jeg tror snart, der er nogen, der kommer for at storme det. Jeg går ned et lag obsidian på. Sådan der. Farvel, farvel. Nu er han grå. Og den sidste af dem. Er der. Nej. Han er der. Han gemmer sig der. Jeg kan ikke løbe, for jeg har ikke noget hunger. Jeg kan ikke fange ham. Fuck med sideways. Jeg kommer på midten nu. Jeg vil gerne have noget hjælp herovre ved grøn, hvis jeg kan få det. Jeg er inde i Iron Gear. Jeg tror... Jeg vil da i gang med der er at en flække killer over der. Det var sådan set ikke særlig fedt. Han er her. Her er det lille barn. En pickaxe, så pikker jeg da se. Og han... Bum, bum, bum. Var der mere, I ville? Det var grå. Godt, Don. Don, du har da bare taget et helt time ud. Pink. Kom nu, Don. Jeg flækker altså ikke, du skal flække dem. Kun en tilbage, Pink. Jeg er rimelig travlt med at nakke grøn inden. Har du ikke noget at lave, jo? Det går ikke. Og så er nu har jeg lige startet dia-generatoren på grå. Jeg havde lige dias nok med til det. Jeg kan godt lide blå, de render rundt ind på midten. De har lige mistet deres æg. Hvor de bare farmer diamanter. Det er lige meget. Det er jo lidt sundt for dem. Det er lige meget. Lige meget, de skal bare dø. Nyt. Wow, du er tanksteps. Bare ikke at flækkes. Nu har jeg det vildeste aggressive game den her gang, og så optager jeg det ikke engang. Hvad fanden skal der ske? Du får det for borgsvingel. Ja, jeg lever ikke samme sted som Don, jo. Og det er stadig godt. Ja, det er rigtigt. Lad nu være med det hack der, please. Stop it. Hvorfor? Stop! Det er makroer, mand. Kommer der bare i med svær. Let's. Hvad er nu galt med ironsvær? Jeg har da lige flækket et helt hold med et ironsvær. Eller En svær. Og det er jo endda. Nu bliver jeg fandme med ud af lege. Hjælp med at flække det der. Altså flække grøn, inden de begynder at bygge over til os. De står der over på deres ø og ved ikke helt, hvad de skal gøre, tror jeg. Pink. Ja, han ved ikke helt, hvad han skal gøre. Han løber ind på midten nu. Jeg er også inde på midten nu. Eller en gennem min. Skal jeg løbe med? Det er da godt. Kommer du dem, så sniger jeg mig rundt. Og han Nå, er du lige tager der. deres æg. Ja, lille barn. Kom nu. Kom det. Hvem kommer der? De Det er cool! De bruger lidt hack, kan jeg se. Så har de fjernet alle deres blok med deres æg. Fedt, nice. Jeg bare løb lige op og slå det en gang, og så kunne jeg løbe Hvad så? igen. Kommer de ud til os? Orange, kom her. Ham her, han bruger hack. Han har ingen knockback whatsoever. Ham jeg lige flækkede der. Sad face panda. Wow. Nej, det var så også nemmere nok for den. Det kan den bare hoppe rundt om. Ja, men det er jo så bare for at confirm hacket, ikke? Nå, ja, det er jo sådan set fedt nok. Tak, du har dig der. Det er sådan set fedt nok. Lo. Er det kun mig, der render rundt med ikke Iron Gear på vores hold, eller hvad? Ja. Okay, jeg render også bare rundt og nakker. Ups. Åh, hvor fuck er det af? Ja, mand. Meget skrald, hvis du ikke har fået ham der. Han røg med udover. Har du til steps?
En der. Jeg er lige tilbage og campe lidt på Grå Ø, så kan jeg lige få til at have noget ordentligt gear her. Jeg er også ved at købe gear til mig selv nu. Så er der bare mig, der løber rundt i læder. Det Eller mig, der render rundt med ingenting. Snakker alligevel, altså. Okay, rolig nu. Og nu giver nu lige. Hold dig væk! Hold dig væk! Nej, jeg vil ikke. Sådan. Væk. Tak. Jeg vil ikke det her. Ja, Skal vi bytte? Der er I en don't grøn. understand. Don't understand you. I talk Danish. Gul kommer! Gul kommer! Nej, stop dem. Stop dem. Pas på, ikke? Stop. Det måtte du ikke. Jeg har lige sådan 60 diamanter på mig, mand. Wow. Så havde jeg været sur på, hvad hedder han, det er ikke mig. Jeps. Hvad? Er du ikke lige nogen diamonds? Jo, det lægger ikke kisten. Kisten! Kisten! Der er der fuld upgraded diamond generator også på Grå Ø. Hvad skal vi bruge det Det er til, fint Don, nok. når det var over på modsatte side af bordet? Fordi det er jo meget smart, hvis man skal campe nogen her. Ja, fordi... Der skover og flæk flæk orange. Det skal man tage, for nu er Science æg lige blevet smadret. Jamen, Grå ligger jo ved siden af... Gør det ikke? Jo, det gør. Orange ligger ved siden af grå. Ja, og Orange har fuld time nu. Og det ikke. Ej, jeg har 4. Ja, undskyld. Sorry. Ja, lad være med at lyve. Ja, helt for ærligt. helvede. Mm. Hvad skal der ske? Gå væk, Kom on. Steps. Kom ind der. Kom, kommer der. Kom, kommer der. Kom der. Godt lavet, Steps. Jeg er ikke ude på at fight, jeg er kun ude på at nakke æg. Rolig nu. Sådan. Jeg er bare ude på at fejle. Vi mangler orange. Hvor fanden er orange sæk henne? Vi er orange. Der hvor alle andre æg plejer at stå. Ja. Men altså, hvad fanden må du have, vi skal sige? Jamen det var bare, hvor der er sø, den var. Lige ved siden af Grå, mellem Grå Den er lige herovre, hvor jeg går og camper. Ja, men jeg kan Lige over for grøns. Ja, jeg tænker, jeg kommer over til Don. Lige herovre, hvor jeg går og camper. Jeg er på vej her. Og han blev ret sur på mig, ham jeg lige flækket. Det er jo sådan set fedt nok. Tak for meget. Jeg Så. synes, det er synd for ham. Nej, jeg synes, det er fedt. To lag obsidian og et lag sandstone egentlig nok. Ja, det er rigeligt. What the fuck, han har sgu da kilder over ham her, mand. Optag for helvede, Kommer optag. op. Ja, gul kommer. Så kan du ikke være med i Don! banden af Jo, anden, gul altså. kommer! Alle skal optage. Ja, Sadface Panda, det er ham, jeg sætter hacker. Ja. Det var ham, der ingen knockback havde, da jeg også flækkede ham før. Overhovedet, whatsoever. Hvor fanden er guldgenerationen? Den var herovre. Steps, der er et gear i kisten, hvis der. Okay. Hvad med mig? Du løber jo bare ud og offre dig. Skralde, Jeg vil du har også ikke have- råd til gear. Vi har ikke råd til gear til dig. Så nakker jeg bare deres æg. Er det okay? Wow, Det er sgu i orden. Det er fandme godt lavet. De er fandme dårlige. Jeg samlede 10 diamanter op inde på midten. Tænker, okay, så kan jeg lige købe en pickaxe, når jeg kommer over. Så ved jeg bare, jeg kunne stå i deres shop og købe fuld gear armor, hvis jeg havde nok til det, uden de ville opdage det. Hvem kommer? Jeg synes, det er Jeg en, vil altså gerne have noget hjælp her. Det var bare en gul. Jeg bliver sådan rimelig meget... Og det var en gul, men Anløber. den gul. Vi skal have flækket gul. Gul er altså det eneste hold med ægget tilbage. Vi skal passe på. Ja, vi må De hellere har- passe på. Gul, de hacker også. Ja. Hele Der er tiden. ham der hedder Don. Ja, jeg har hørt, at han skulle Jamen være det en der lever ordentlig på hacker. Midtøen. Jeg er på Der er vej Panja. derind. Tæller det?
Så nakker jeg jo også bare uden, når jeg har gear, altså. Det er ikke fair, lad mig ikke komme væk. Det er sgu sådan set fedt nok. Så der kraftet med hinanden, mand. Godt nok dårligt til at ramme her. Jeg need backup, drenge. Hvad laver du, og hvor er du hen? Jeg er der lige en... Var det ham, der er hackeren? Ja, det er ham, der hacker. Jeg kunne måske have sæbet der bor. Der var en bue. Jeg er på vej ind igen. Hjælp ham dog for helvede. Ja, hjælp mig. Jeg er på vej. Hvem er hvor? Jeg jagter ham over i Modersborg. Der er en lige her. Lad se. What the fuck, han er sgu også... Okay, han død. Fuck, What the fuck? Han brug. Au. Nu skal jeg bare købe gear igen. Ja. Bare tænk på dig selv. Ja, jeg har nogle diamonds til dig, hvis du vil have dem. Nice. Det er du nødt til. Jeg gider ikke have dem. Jeg har også nogen. Jeg har også snydt. nogen. Nej, jeg er bare orange. Så løber vi derover. Lav purple. Jeg skal overflække dem for den. Jamen, hvor er de hen? Hvad laver de? Det ender jeg ikke med at overflække Fuck, hvor er jeg dum. Jeg laver lige en don. Okay. Har du lige fået de... Ej. Nej, jeg har overlevet det nu. Den kom. Jeg er nede under bordet. Er de der, eller hvad? Ja, Der er en. ja, kom, hjælp. Hvorfor må jeg ikke få noget hjælp? Jeg røg under bordet, ellers har jeg kommet og hjælpet dig. Og hjælpede dig? Hjælpet dig. Og jævlet dig. Så Okay. havde jeg hjælpet Så jeg dig. fik ham. Hvad må røve ud? Ja, jeg fik ham. Hvor den... er der en tilbage, hvor han... Så Jeg får bombe på. du dernede. Jeg har noget til dig. Er der ikke nogen, der kan smide nogle bloks ned til mig? Jo. Det er en joke, det der. Jeg står under vores stol. Gør han det? Jeg Nej, kommer der med står det. jeg. Borg gør. Hvor gemmer han sig? Hvor gemmer han sig? Hvor Jeg mange skal du ud og bruge? kigge på hans ø. Hvem er det, der står... Hvem er det, der fjerner bro derovre? Hvor ved orangen? Det er Det er orange. den selv. Det er den selv. Ej. Jeg gider ikke Jeg vil noget. ikke hjælpe mig med at nakke dem, altså. Jeg sætter stadigvæk fast hernede. Jeg har Jeg brug tror, for de går til... Og de har bare været helt ude at fjerne den helt ude Den i kom, vi starten. går til Siren. Er det vores bro, eller hvor er den? Ja, han er over ved sejren. Han er over ved sejren. I kill him med min only Hvor er vi så? sword. Er du med, Steps? Er der en borg? Jeg blev... Nej! Jeg står under vores stol. Nej, han skød mig fucking ud over. Over ved vores ø, Hvis det er under fedt. stolen. What the fuck, han er også... Eller over på, mand. Halløj. Det er da bare pink, der bare er mega hacks. Der, Det mand. er ikke purple. Er det nok? Purple. Det er godt, at jeg lige kan komme over og optage. Jeg kom sgu op. Han er ikke på sin egen ø. Er der Ja, nogen, der jeg vil ved op godt. ovenpå og kigge, om der er nogen på vores, som vi ikke kan se? Det er rimelig ribæk, så. Okay, hvem har bygget en pyramide her? Ja. Jeg hygger mig lidt. Jamen, det er så i orden. Er der obsidian i? 2 lag. Hvad? Altså, hvis I gad lade være med det der sneakstyle i, og komme over og hjælpe mig med ham her, så kunne det være ret. Nej, Hvor er du henne? hvor er du henne? Science ø, jeg er i gang med at prøve at se, om jeg kan få ham der purple der. Hvem der er med hacket der? Held og lykke. Lala. Der har også været et par andre spillere, men hvor er de henne? Er du orange over ved dig selv? Det er sindssygt, glem det. Jeg tager sgu en bue med over, så skyder vi ham. Jeg har en bue. Byt dyt. Et spæhack.
alle, der render rundt ind på midten og samler samler diamanter. Det er ikke mig. Det er ikke mig. Jeg løber rundt og hopper derinde. Det er ikke mig. Jeg er ude på Gråø. Jeg kan se ham der William næsten noget. Jeg kan få gear igen. Pas op. Jeg kom. Jeg kommer ud på midten nu. Jeg nakker med hotten, mand. Bum. Det er da kun grund af, at du skubbede ham ud over. Det er da lige meget. Jeg nakkede ham. Du stjal med kill. Nej, det gjorde du ikke, fordi du har ikke fået ham, hvis jeg ikke kom. Så var han bare løbet fra dig. Nej, for jeg har en bue. Så er han bare Nogen ved, hvor den sidste grønne er. Jeg er på, at han sidder ude på sin lille ø og... Jeg er på, at han er blokket sig op et eller andet sted. Skal vi gå over og tjekke deres ø? Jeg er på vej. Og orange, de har fjernet deres bro lige fuldt ud. Ja, der ser jeg. Han står herovre. Vil du tage ham, eller en tank? Han er tank, så det tror jeg ikke, jeg kan. Han går over! Han går over! Nu er jeg snart gearet op igen. Ja. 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 Okay, han lægger sådan pænt meget. Han lægger. Han går efter mig nu. Er på midten, eller hvorhenne? Nej, vi er på hans ø. Grøn. Kom ind. Hvor er han? Okay. Vi regner ikke med, at nogen lige pludselig flækker vores æg, eller hvad? Okay, han spiser et nutshell lige nu. Nej. Den orange i gang med at... Vi får den sidste grøn. Nej. Hvordan? Det er bare orange, vi skal have flækket. Ja. Det er jo sådan set fed nok traktor. Traktor? Ja, det er en traktor. Den kan bare køre 100. Det er jo sådan set fed nok. Okay, lægger det, eller bare mig? Bare dig, tror jeg. Bare dig. Grøn team, han lægger også med sindssygt. Ja, der lægger jeg også lige. Det lægger jeg. Ej, hvor I skrald alle sammen. Det er lækker. Skal vi rush orange? Jeg er i gang med at bygge. Jeg er i gang med at give op. Jeg er i gang med at vente på René færdig. Jeg er i gang med at prøve Jeg på kan at godt overleve. bygge sådan, så vi ikke kan falde ned, når vi bliver... Bare sådan, så du laver et eller andet steps. Jeg har ikke nogen blocks. Har jeg en blok? Hvad er der nu galt med det? Hvem kommer over på siden af? Jeg er over på Gråø. Hvem er over på purple? Det er jeg. Okay. Nej, blocklag! No! Det sker bare ikke, det der. Hvad er det skal... Ikke is. Okay. Det er godt, du. Hej. Jeg tog den forkerte side. Den kan du tage den forkerte side. Jamen, jeg tog den forkerte side af armlænet, så jeg var lige ved at falde. Det er jo ikke særlig fedt, hedder det. Det synes jeg ikke fedt. Er det? Jeg ved, hvor de gemmer sig henne, orange. Ja. Det må orange der. Nu har jeg fået det der skide irriterende lag. Altså, eller steps, kunne jeg få en af jer til at give farme op til mig? Jeg bygger bro. Er det for meget for langt? Ja, det er det faktisk. Ja, det er faktisk. Ja, det er faktisk. Hvad skal du bruge? Et. Ja, du falder jo bare ud over alligevel. Jeg har jo ligesom ikke. Nej, Don. Kan du også bare lade være? Og sige, hvad hedder man? Det er ikke mig, jeg har været død én gang i det her spil. Ja, men hvor mange æg har du nakket? Hvor mange personer har du nakket? Ret mange, faktisk. Ret mange personer. Nå, jeg er over på deres ø. Men Jeg tror faktisk, det er det game, jeg har nakket flest personer i nogensinde, tror jeg. Et. Alle vores... hvor det laver. ikke de har gemt sig herinde. Hvorinde? Ja, ved du, hvordan man gør det? Det er ikke særlig svært. Hvor de gemt sig? Deres diamond generator. Ja. Det betyder, at vi kan farme på deres ø. Fedt! Nu skal jeg have noget guld. Ja, de gemmer sig inde i deres diamond generator. Kan vi så ikke bare rush simpelthen. med... Ja, Ja, inde i den. Inde i tårnet. Hvor klamt.
Også jabel tid. Er det så ikke bare flægten? Ej, godt. Skal lige have en Prøv- pickaxe. Er I klar til, de falder ned, drenge og pige? TNT. Sådan der. Nok de gode steps. Vand på mig. Her er bare en af gangen. Okay, han har spist gab imens. Kom ud. Er klar Jeg til har at også sætte spist blok. skab. Kom ud. Jeg spiser også gab, men hjælper det noget? Jeg er helt herovre. Hjælp mig! Du kan vinde. Steps, du offrer. Godt, Steps, du oprydder. Ej. Gider I Kom hjælpe ud. mig, eller? Ej, nu er det altså 3 mod... Der kommer steps. 3 mod steps. Det er jo sådan set fair nok. Skal vi gå derind? Ja, jeg er færdig. En, der kan fjerne den der blok. Borg. Ej, jeg fik en! Nej, Ej, Steps. jeg kan jeg kunne ikke nå det! Hvor kæmper jeg han kan... over på orange? Hvad for en time er jeg på? Du står ikke God, mand. Den gjorde lidt ondt. Hvor blev hun af? Den der. Hvor er I henne på orange, eller hvad? Ja. Jeg dræbte en med min TNT. Det er jo så set fedt nok. Det gør Sådan, jeg. vi fik ham. Den sidste. Han er eller udover. Farvel! hvad? Ja. Sejr! Sejren er vores. Sejren er vores. Ja. Sejren er vores. Ole, ole, ole.